Ouais. Donc là. Ah, det var heller ikke det, jeg lige viste dig der. Sådan så du til opgave 2 her, kan du gå ind på den der tekstfil. Der går lige kvarter med det der nu, kan jeg næsten fornemme. Der går en halv time med, ja. Ja, det vil være. Så laver jeg lige det. Her der er den tekst, ja, som jeg tænker, du skal bruge. Den kan du copy-paste over i, når du begynder at kunne skrive feltet, og linket der, det kan du også hente der. Ja, du kan også kopiere det herfra og lægge det over i teksten. Ja. Og så er der en opgave 2 til den, det er, når du har oprettet det hele, og du kan se, at den ligger, hvor den skal ligge, så vil jeg bede dig om at gå ind og redigere i den, fordi du lige har fundet, at du lige vil skrive noget andet i teksten, nemlig at Flemming også er pianist og saxofonist. Ja. Right. Og jeg starter der lige ud på forsiden af trommeslageren.dk forum, yes, som du kan se deroppe, så er du der. Så skal du finde det sted, hvor du synes, det ville være logisk at lægge det. Yes. Jeg skal finde det relevante subforum. Så jeg går ind og kigger overordnet. Trommeslageren, jeg tager lige og kører cursoren ind over læsestof. Markedet forum og webshop medlemmer, nyt indhold er der ikke noget i forum, overordnet medlem, overordnet velkommen nyheds debat fra Admin of Tomic medlem, annoncering og afstilling, jeg ruller lidt længere ned, grej og gear, spil og udvikling, der er noget der hedder demo og vis ros, det kunne meget vel være, der er også en der hedder musik og soli, den prøver jeg lige først, fordi det er noget musikvideo. Så står der meningen med dette forum, så går jeg lige ind og kigger på, om det er der. Med dette forum fjernes musik, som er der flyttet ud, som er vokset større og større. Behovet for at poste links, som for eksempel sted i YouTube, det kunne sådan set være det. Man må dog ikke lægge noget ind, medmindre der er ophavsret. Det ser også mest ud, som om det er... Behovet er... Jeg er i tvivl om det er mere noget undervisning fra trommeslager til trommeslager, eller om man godt må prale i det her forum med, hvad det er for et band, man spiller i. Jeg ruller lige lidt ned for at se, hvad type det er. Der er indlæg med, at folk synes, at det er den slags, der er. Og så er der nogle spørgsmål til det, så det bliver jeg lidt klogere af. Det gør mig lidt usikker. Jeg tænker, at vi er nødt til at prøve at kigge et andet sted. Ja. Trommeslageren forestiller mig også læsestof. Er det ikke en marked? Er det heller ikke forum? Jeg går ned og kigger i medlem. Annonceringer. Det synes jeg heller ikke. Det er helt logisk. Jeg tænker, jeg prøver at kigge på alligevel. Der er ikke noget, der lige sådan falder i øjnene. Det ser heller ikke rigtig ud på søgeresultaterne. Tilbage igen. Forum. Jeg er ude på... Jeg prøver at gå helt ud på forsiden af den, der hedder trommeslageren. Så nu er jeg på trommeslageren.dk. forum. Så ruller jeg ned. Medlem til medlem, generelt debat. Annonceringer, afstemninger, anbefalinger, giver et grej, går ned i den næste gruppe. Mit nyeste grej. Så går jeg ned til den, der hedder trommespil og udvikling. Spiller du noget trommeslager? Det bliver jeg i tvivl om, hvad det er, det hører til under.
Så kigger jeg markedet. Salg. Tror mig ikke noget. Salg diverse. Køb diverse. Så er der kontrakt. Det ser heller ikke rigtig ud til at rulle op igen og tænke, at det må være under trommespil og udvikling. Og så tænker jeg, at der er en, der hedder Musik og Soli. Det kunne måske være der, der skulle ligge. Demoer, Ris og Ros, det skulle måske være der. Så er der en, der hedder Trommeblok. Det er jeg personligt i tvivl om, hvad er for noget, så jeg tænker, at det vil lige... det er også mest noget skriftsmæssigt. Så jeg prøver at kigge på tilbage, så tænker jeg, så må jeg se... Demoer og Ris og Ros. Der ligger faktisk en, hvor der står drum video. Den prøver jeg lige at gå ind og kigge på, for at se om... Og der er en, der har lavet et indlæg, hvor der ligger en video. Så tænker jeg, at jeg må være på rette vej. Så nu prøver jeg lige at gå op og klikke på... der, hvor der står demo og Ris og Ros. Der. Og så er der demoer og Ris og Ros. Det er den gruppe, jeg er i nu. Og så tænker jeg, at jeg må klikke på opret nyt emne. Som jeg ser over til højre. Og så står der emne titel. Det vil jeg tænke af overskriften, så jeg skriver hot. Rot. Greasers. Med en stavefang. Jeg har fået trykket på en pad eller noget, så jeg ikke kommer ud af skrivefeltet, så jeg har kun fået skrevet de første fire ord, så jeg skriver lige hen nu på video. Og det skal være med to sang efter. Ja, godt. Så skal der noget tekst ind. Og der skal stå vores guitarist og... den har jeg kopieret nu, fordi den fik jeg lige lov til her, så jeg går tilbage til siden. Kontrol V, vores guitarist og A, det er Flemming Aarbo, har mistet en optagelse fra lidt af sommer sidste jobs til denne lille video. Så skal jeg indsætte videoen. Så går jeg lige ud og finder herude. Skal jeg trykke på opret nyt emne, når jeg vil gemme denne her? Jeg kan selvfølgelig smukke på emnet, ikke? Nu klikker jeg på opret nyt emne, fordi der er ikke noget, der hedder gem eller opret.
Sådan. Så har den gemt indlægget, eller det ligger nu på den side, der hedder Demo og Ris og Ros. Så skal jeg ind og redigere. Der var lige et feltnummer, hvor der stod redigere, som jeg kan klikke på. Redigere. Det stod nede under opslaget. Så kommer jeg ind, og så ser det ud, som det gjorde før. Det blev fint. Og så går jeg ind og skriver her. Det gør, fordi det er lidt nemmere, end at skulle ud og finde den tekst igen. Og så guitarist pianist. Kontrasaxofonist. Og ABD'er. Har vi ikke sætte optagelser fra sommeren sidste. Så det er det her. Godt. Så går jeg ind og siger indsend redigeret indlæg. Det var en dejlig logisk tekst. Den kunne jeg da forstå, så var jeg klar over, hvad der skulle foregå. Så er jeg inde i oplægget igen, hvor der står det redigeret. Og nu vil jeg gerne slette det. Jeg kigger lige rundt på skærmen for at se, om der er noget, der hedder... Det eneste, jeg kan se, det er, at der stadigvæk står redigere. Så tænker jeg, om jeg måske skal derind for at slette. Og hvad er det der emne? Moderation er der et felt, der hedder op i svar på det her emne. Den prøver jeg lige at kigge på. Der var jeg heldig, der var lige et felt, der hedder slet, så det trykker jeg på. Og så siger den, bekræft venligst denne handling, annullere, er markeret, men jeg klikker på OK. Og så kommer jeg ud i den undergruppe igen, der hedder Demo og Ris og Ros. Så jeg formoder, det er slettet. Jeg har ikke fået nogen besked om, at det er slettet.